værker derfra. Pister her. Nu er det efterhånden blevet skiftet ud parketstaverne der. Der er stadigvæk nogle enkelte mærker fra dengang 1944 efterår, hvor taget i røg ned. Det er sådan en enkelt lille kursitet, der stadigvæk eksisterer. Men efterhånden er de jo skiftet ud alle parketstaverne. Den dag det bliver saneringsmål i rådhuset, så bliver gulv, det er nok det, der er mest værd. For den sten. Og det ligger cirka 5 meter over dagligvandet, den sten. Så det er jo ikke fordi, vi er særlig højt oppe. Ja. Jeg kan jo lidt fransk, så jeg kalder det kvarter. 20 mon petit pavillon. Apropos kvarter. Chaiselong pissoir. Ja, sådan er det hele vejen igen. Ja, det startede i 38. Nu kommer på stående. Den er altså endnu langsommere, den elevator i gamle dage. Der var den meget hurtigt. Hvorfor skulle vi læse sag på 1700-tallet? Det ved jeg ikke. Så stod vi ude der. Jo, så kørte vi det sidste.
Simpelthen. Det er bare væk. Fjerne. Hold kæft, det er ligesom at stå nede i Prag, hvor der står 3.000 mennesker der. Det er klokken 11, så skulle den der være gået i gang og slået 11 slag. Ja. Det er de åbenbart fjerne. Der er nok nogen der. Nej, den er lige op over. Jamen, den skal komme lige efter det der. Ja. Nå, det kan sgu godt ske. Så. Ja. Altså, det generer nok folk. Derfor de snakker jo også om at tale her kirkeklokken. Dem har vi hernede under nede. Nej, det er lige lukket. Nå. Så det bliver det ikke mere, men den sad også tænkt lidt. Ja, nu gør han det, og derfor den rode sat op der. Fordi han sad simpelthen med en SQL-mix Ja. og hovedtelefonen på. Det er noget, der er sket efter min tid. Og så skete der det, han fik jo samtidig direktiv. Sæder med svinskin. Og her foran, nej, det er nok 15 år siden, der blev de restaureret. Jeg ved ikke, om jeg har set Kuba, men... Det har nok ingen tvivl om. Og det er der noget, der løstrænder på. Ja, man kan ikke få det mere. Nej, det kan man nok ikke. Ja, det er totalt fri. Nu er jeg min, der er 31, hvis jeg ikke husker. Det er godt, det er. Ja, det har der været siden en stor kommune. Siden 70. Ja. Meget sjovt at se sådan noget maleri af Ja, ja, de går med, så det hænger ikke efter. Det er jo lige så. Jamen, det er der. Nej, heller ikke. En godt kur på røven. Det går lige en fase ned i halsen. Har du hoste? Så har I set til, at vi havde udstilling, blandt andet udstilling. Det betyder Aalborg, Aarhus og Åbne Rå. Så blev der sat nogle store plader op hele vejen rundt i salen, og lige under balkongen med nogle stiver ned. Nogle kraftige lægter, nærmest rigter. Men der kunne vi jo ikke få op elevatoren rundt. Så har der lavet det her hul i gulvet. Når man trækker den her op, så kommer vi ned i kælderen. Og så kunne vi jo så stikke de her brædder og lægter herop igennem. Og så var der en, der tog imod den. Og det var jo hurtigt og nemt. Ikke? Der var så et tæppe, det trak vi så til side.
Og så kunne vi få tingene op på den måde. Og lige sådan, når det skulle ned igen, så lukkede vi lige den lem op der. Så det var det, sådan en gammeldags ting, ikke? Det findes ikke mere, det bliver ikke brugt mere. Men der har været tæt på her i sin tid. Ham, der har malet Vitas lokalet herinde, Albert Nauer, det er også ham, der har malet de billeder, der hænger på den væg der. Og der er jo så nogle guldaldermalerier på de andre vægge. Jeg er så ikke klar over, hvem der har malet dem. Ja, det er ham. Jamen det er også en guldaldermaler. Han har sin egen gade lidt længere nede. Ja, det har han. Og det skulle så forestille forårsblomster her, sommerblomster der, og efterår over på den anden væg, på østvæg. Og han har jo så malet sine initialer. Her. Der står Albert A, og så et N. Og det er jo ikke malet fra den ene dag til den anden, den lavede malet over. Og så skulle der også stå årstal. Da tyskeren kom den 9. april, så har vi så her et 4-tal. Og så skulle der være i et 4-tal, og så er 40. Der skulle være 9. april 40, og den 4. var det ikke den 4. maj 1945. Ja. Det skulle stå herinde i, hvis man ser godt efter. Det er så hans initialer der. Der er ikke nogen, der gifter lidt, når det ved jeg ikke. Det er ikke svar på. Man skulle vælge et eller andet, når det er noget med blomster at gøre. Og så har man gjort det på den måde. Får du det gift for mig? Ja. På lørdag, det var gerne klokken 11 formiddag, vi startede. Vi var først færdige med godt et tid. 2 kollegaer og rådhusbetjente. Vi stod så på hver sin side af pulten her. Men der var en byrådssekretær, som der stod deroppe og vi hovedpart. Vi var så med herinde som vidner. Og jeg har været med til mange spøjstyper. Også at nogen har sagt nej til hinanden. Og nogen, der bare sad derude til allersidst, så sagde jeg, da jeg ventede på, ja, vi skulle gerne ind og gifte os. Jamen, vi har da ikke flere vielser. Men de troede bare, de kunne komme ind og så blive gift. Det var kun, hvis det var nogle specielt prominente. Nogle af hende har jo gift nogen, og der var flyver, og så var nogle missionærer, der skulle sluges for tyskerne. Ja. Og så var partiet her, hvor så malte de på væggen, og den er så bevaret. Ja. Og her, der kan vi se det net. Jeg snakkede om, der var her over med sødt. Så er det her på ferie. Som så også det ene her, så er parti. Så malte de det der på væggen. Men det er meget sjovt, det var dengang nære, han var nære. Ja, vi skal tak for i dag. Ja, lige måde. Det var flot, Lars. Tak for kaffe og hvad der fører til.